Løbjerg Isolering er et firma, der indblæser papirisolering i forskellige konstruktioner. Vi isolerer blandt andet på lofter og i hulmure. Papirisolering er overskudsaviser og genbrugsaviser, der er granuleret, og det kan ikke brænde. Og mus og mår, de kan ikke lide at leve i det. Papirul bruges på lofter, hvor det bliver blæst ud oven på det eksisterende. Vi bruger det også inden for nybyggeri, hvor det bliver blæst ud. Og mange gange på nybyggeri, der har man genvægtsanlæg, der samtidig bliver pakket ind, så man sparer en arbejdsgang. Og det gør også, at isoleringsopgaven den bliver meget billigere. Papirisolering kan også bruges med hulmursisolering, hvor vi kan nøjes med at bruge nogle 22 mm huller i fugerne, og så blæse det ind igennem der. Og så lukker vi det med den farve mørle, der passer. I dag har vi, hvis fugerne er farvet, har vi jo cirka 100 farver at vælge mellem, og så lukker vi det med det, så kunden ikke kan se, at vi har været der. Papirisolering er også et fremragende produkt til at bruge til etageadskillelser. Man blæser det ind typisk ved at kravle ud i skunken, og så lave et hul der og blæse det ind under mellem gulv og loft. Det gode ved det ved papirisolering, det er, at det også bremser vinden. Mange har på det problem, at der kommer vind ud fra gesimsen og blæser ind under gulvet, så folk føler, at det er meget fodkoldt på første salen. Vi isolerer også skråvægge ved renovering af første salen, samt ved tagrenoveringer, hvor kravet i dag er minimum 300 mm isolering i skråvægge. Her er det perfekte valg, da der ikke er nogen samlinger, og derfor ikke nogen kuldebruger. Desuden er det hurtigste og det billigste materiale. Ønsker du et tilbud, kan du enten gå ind på min hjemmeside og udfylde en kontaktformular, eller du kan ringe til mig på 20 26 09 17. Jeg kommer selvfølgelig ud til kunden og giver et uforpligtende tilbud på stedet, så kunden har en fast pris, inden jeg kører igen. Man skal vælge Løbjerg Isolering, fordi vi er et seriøst firma, der kun har faguddannede folk. Når opgaven er udført, medsender vi en isoleringsattest på det udførte arbejde.